det. Han går. Når det blæser fra vest, så træerne de bøjer sig. Så mig de aldrig retter sig mere. Ej, så er det. Og når flyvesand og skiværk fyrer og ryger, så det knaser mellem tænderne og øjnene sviger. Ja, og når det hår man lige har fået sat, så det dækker, så mig er det skaldet, der nu lader sig gøre. Det står østover, så man lige med et er 30 år ældre, end man var lige før. Hvad så? Så ved jeg, hvor jeg er hen. Så er jeg hjemme. Ja, så er du hjemme. Og når alle dem jeg møder, de kigger på mig, som om jeg har stjålet 1,5 million. Ja, det ser det da. Og når de ser ud, som om det er et faktum, pengene går fra dem hver eneste krone. Ja, det er de sådan. Og når dem man vil sælge noget til, de skal have en kvittering. Og dem man vil købe noget af, de vil have pengene så. Ja. Og når folk går i byen en hel lørdag nat med 10 kroner på lommen og kommer hjem med de 8, Ja, hvad så? ja, så ved jeg, hvor jeg er hen. Hvor er du hen så? Så er jeg hjemme. Så er du hjemme. Siger du stadigvæk noget til Paul? Nej. Jeg har ikke ham ugen over det, jeg ven. Jeg snakker med hans mor, hun så har jeg skønt bryst om at komme hjem med i hvert fald. Hvad så det der musikværk? Er der penge i det i dag? Når morgen skriger højt under himlen, og havluften kaster dem ind over land. Som du kan sige. Når naboen tager sig til huen og hilser, og spørger til min ryg, når den har været slæb. Og når de unge de påstår, at sådan som det går, kan det kun gå fremad, for det kan ikke blive værre. Og de gamle de kan huske, at alting var bedre, dengang folk var fattige og sled sig for der. Herreste Gud, ja. Så ved jeg, hvor jeg er hen. Hvem sig hen? Så er jeg hjemme. Så er du hjemme, ja. Men er der egentlig noget om, at du er flyttet? Det har der hørt. Det er kanskje fint nok at bo heroppe.